For nogle år siden startede der en indvandring i på Langeland, da asylcentret Holmegård åbnede der. Og meget hurtigt var der nogen, der fandt vores kirke, en lille pinsekirke på Ringvejen i Rudkøbing. Og jeg indså hurtigt, at vi måtte lave noget undervisning. Det var primært muslimer og en dejlig gruppe kristne afrikanere, der kom. Og de her nye muslimer, som søgte sandheden, Jesus, de begyndte at komme i kirken. Og jeg måtte lave noget undervisning der. Og en torsdag eftermiddag var vi nået frem til omkring vores bord med en 8-10 nydanske venner og mig. Og skulle tale om korset og Jesus. Og nåden. Og vi ledte efter ordet nåde på farsi. Der var en, der var tolk, lad os kalde ham Mohammed. Han var en af de bedste til engelsk og kunne gå videre i det. Og da vi nåede til korset, der var Jesus gjorde på korset, og han tog vores synd og vores skam og alt det, der tynger os og giver os et nyt liv på korset, så begyndte Mohammed at græde. Han kunne ikke tolke mere. Han havde ikke givet sit liv til Jesus, og han var muslim eller også halvateist eller et eller andet. Han måtte opgive at tolke. Og Fatima måtte overtage. Hun tolkede videre. I 30 sekunder. Så græd Fatima under sit tørklæde og sagde, gjorde han virkelig det? Gjorde han virkelig det? Det blev en fantastisk undervisning den dag, ligesom alle de andre gange. Lad os så fast, vi har verdens bedste budskab. Det har vi. Vi har verdens bedste budskab at gå med. Så lad os rette ryggen og sige ja. Vi har det allerbedste at give mennesker. Verdens bedste og eneste frelser får vi lov til at give videre. Og hvad var det, han sagde? Morten har berørt det kort her. Hvad var det, Jesus han sagde til os? Han sagde, gå ud i al verden og gør alle folkeslagene til mine disciple. Han sagde, prædik evangeliet. Gå derfor hen. De kommer lige i forskellige rækkefølge. Gå ud i al verden. Ud i al verden og del det. Han sagde, i hans navn skal der prædikes omvendelse til syndernes forladelse for alle. Og han sagde i Apostlenes Gerninger 1:8, som Morten sluttede med at sige, at I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. Og I skal være mine vidner, både i Jerusalem, Judæa, Samaria og lige til jordens ende. Jeg har valgt at sige, at i dag fokuserer vi lige nu på, når jordens ende, verdens ende, kommer til os. Og det er ikke tidsmæssigt, men det er det også. Hvad var det, Jesus han sagde, ud over de her fire vigtige skriftsteder, vi har? Han kom med et budskab, som siger, elsk jeres fjender. Gør godt imod dem, der forbander jer. Han sagde ikke, bekæmp dem. Han sagde, Gud Fader sagde selv i det gamle testamente, elsk den fremmede. Han siger det så mange steder i det gamle testamente. Elsk dem, og så vil jeg tilføje, uden filter. Jesus elskede uden filter. Han elskede bare. Og det er noget af det, vi skal se på nu. Thorvaldsen, den gode Thorvaldsen i begyndelsen af 1800-tallet, han måtte afbilde en Kristus. Og han står nu i Københavns Domkirke. Og rækker hænderne ud til nogen. Og hvem er det, han rækker hænderne ud til? Den her Kristus, som jo slet ikke er den her figur, men den levende, opstandende Kristus. Han rækker hænderne ud til os blåøjede danskere, som jeg hører til. Og sandelig også til jer brunøjede danskere, som jeg synes er så flotte. Og så rækker han hænderne ud til den brunøjede ikke-dansker. Og den blåøjede ikke-dansker. Jeg tror i øvrigt, at Jesus han havde brune øjne. Han rækker hænderne ud til de næsten 300.000 muslimer, der er i Danmark. Han rækker hænderne ud til de næsten 50.000 buddhister, der er i Danmark. Han rækker hænderne ud til de mange, mange nykristne konvertitter. Altså dem, der har skiftet fra at tro på noget i mørket og har fundet Jesus Kristus. Han rækker hænderne ud til dem. Og så rækker han hænderne ud til alle mulige ateister og andre ister. Det er jo helt fantastisk. Han rækker hænderne ud til Guds menighed. Og os, som han beder for.
Og os, som nogle mennesker vil komme til at tro på Jesus igennem. Han rækker hænderne ud til os. Er det ikke fantastisk? Og han vil gå med os alle dage ind i det, vi taler om i dag. Han rækker hænderne ud til alle. Når vi ser på Apostlenes Gerninger kapitel 1, vers 8, som Morten havde fat i, så ser jeg i dag missionsbefalingens crash. I og vi lever midt i missionsbefalingens crash. Det sker i 2019. Vi lever i Helligåndens tidsalder. Helligånden er udgydt. Og vi får lov at boldre os i hans kraft. Derfor lever vi i dag i en tid, hvor brændende afrikanere kommer til os og oplever, at vi er jordens ende. Har I tænkt på det? I vores lille kirke i Rudkøbing har vi oplevet brændende afrikanere, der elsker Jesus, og de er kommet som flygtninge til vores kirke og har beriget os. En af vores dygtigste forkyndere i Rudkøbing er en fantastisk afrikansk kvinde. Hun bringer Guds livet til os, der bor ved verdens ende for hende. Der er kommet så mange fra den store verden til os på Langeland og har missioneret hos os. Har bragt Kristus til os. Det betyder, at Guds livet når os danskere igennem dem fra verdens ende, der kommer til os. Jeg har oplevet, hvordan at folk, der er kommet fra verdens ende til os, som de synes bor ved verdens ende, og har givet os så meget, og har givet ikke-kristne så meget, så de har fundet Jesus, så andre ikke-kristne i vores lokalsamfund siger, hvad er det, der sker? Hvad er det, der er henne i den kirke derhenne? I har noget, og de må finde ud af, hvad det er. Vi har oplevet en meget spændende tid på Langeland i de 5 år, det stod på. Det er 2 år siden, det sluttede nu, og vi har en helt ny fase i kirken i Rudkøbing i øjeblikket. Men vi oplevede, hvordan 60 år kom ind i gudstjenesten og var med til at lovsynge, selvom han synes, vi gjorde det meget stille og ikke særlig afrikansk. Og hvordan han så på et tidspunkt kaster sig ned på knæ ved stolen og råber til Gud på sit eget sprog. Vi kiggede på ham, men Guds ånd kom nær, og han gjorde det. Og det gjorde noget ind i vores sammenhæng. Vi oplever, hvordan tidligere muslimer eller buddhister bliver et vidnesbyrd for folk i byen og på øen, fordi de bliver forvandlet og finder Jesus. Vi oplever, hvordan mine burmesiske brødre og søstre, de giver mig noget, som jeg ikke har fået igennem andre danskere, der er kommet til os. Vi har et fælles budskab, og lad os lige rette ryggen og sige, hvad er det, vi tror på? Dem, der kommer til os, og os, der bor her. Hvad er det, vi tror på? Vi tror på ham, som kom ind i vores mørke tid. Det er bare en mørk tid, vi lever i. Men han kom med lyset, og mørket fik ikke bugt med det. Og det er det, vi oplever i dag. Vi oplever, at lyset er så meget stærkere end mørket. Og derfor er jeg ikke bange for mørket. Jeg er ikke bange for det mørke, folk fra andre lande kommer med. Fordi Jesus Kristus er så meget stærkere. Judas løven er så meget stærkere end det mørke, der ellers kan komme. Han kom og sagde, I må fødes på ny. Han kom med noget og sandhed. Og hvad var det så, der skete på pinsedag? Apostlenes Gerninger 1:8. Det var pinse. Og de havde siddet inde i deres stuer, og så var de gået op i templet en gang imellem, og de havde syntes, hvad er det, der skal ske, hvad der skal ske. Og en dag, hvor de var samlet, måske lidt ligesom os her, eller over til morgenbøn, over i auditoriet, eller hjemme i jeres lokale kirke, når de var samlet, så kom Guds ånd, og så skete der noget med dem. De ændrede sig. De havde været indelukket, fortvivlet, selvcentreret og usikre. Nu blev de udadgående, åbne og frimodige. De blev inkluderende. Et modeord. Lukke folk ind og sige, kom, kom og vær med. Der remses op i Apostlenes Gerninger 2, at der var en 10-15 forskellige nationaliteter og folkeslag i Jerusalem på det her tidspunkt. Sikkert kaos. De hørte evangeliet om Jesus. Peter han holdt den mest fantastiske Jesusprædiken i Apostlenes Gerninger 2. Og de hørte evangeliet om Jesus. Og de tog imod Jesus. De omvendte sig. De blev døbt, og de blev en del af menigheden. Guds rige
er missionalt. Hvad gør vi som kirker? Der er så mange mennesker, der ikke kender Jesus. Der er så mange mennesker, der ikke ved, hvem Jesus er. I Rudkøbing har vi de sidste måneder båret på en længsel efter at give det ud, give det videre. Ikke bare til nydanskere, men også til danskere, fordi vi synes, vi har verdens bedste budskab. For nogle få uger siden åbnede Gud døren til, at vi kunne lave nogle dage her. Når vi er færdige med sommercamp her og kommer hjem til Langeland, så skal vi ud og fortælle om Jesus. Og måske nogen af jer har lyst til at være med. Der er sandelig mennesker, der har sagt, vi vil gerne komme og hjælpe jer på Langeland og fortælle om Jesus. Det allerbedste budskab, verdens frelser. Så en sommerweekend til at nå lokale tilrejsende med evangeliet. Vi forkynder Kristus. Og vi forkynder Kristus i kærlighed. Er I med på det? Det er ikke Kristus, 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 men det er Kristus. Er vi enige? Jeg forkynder Kristus i og med kærlighed. Ham, som kom til den verden, han selv har skabt. Vi forkynder Kristus, men der er bare et problem. Det er enormt svært at give det bedste, man har, til hende, du ikke elsker. Det er enormt svært at give det bedste, du har, til ham, du ikke ønsker at være sammen med. Det er enormt svært at give det bedste, du har, til ham, du ønsker at lave om på, ændre. Det er enormt svært at give Kristus det bedste, du har, til ham, du synes er mindre værd end dig. Tyk lige på det. Der er nogen af os, der må gennemgå en sindets forvandling på det her punkt. Jeg har haft brug for det, og har stadigvæk brug for det. Søren Kierkegaard siger meget fantastisk, at når man i sandhed skal lykkes at føre et menneske hen til et bestemt sted, så må man først og fremmest passe på at finde ham der, hvor han er, og så begynde der. Skal vi tage den igen? Hvis man i sandhed skal lykkes at føre et menneske frem til et bestemt sted, så må man først og fremmest passe på at finde ham der, hvor han er, og så begynde der. Giver det mening? Måske. Det kan være svært at forstå de fremmede, der kommer til os. Dem, der kommer helt fra verdens ende. Jeg kan have svært ved det. Og jeg er endda hjulpet lidt af, at jeg er vokset op i Grønland og har selv været fremmed i min barndom med mine blå øjne og så forkert ud. Jeg har været inde blandt aboriginerne midt i Australien. Jeg har oplevet, hvordan at, jeg var fremmed. Og det var svært for dem måske at forstå mig og acceptere mig. Jeg har altid oplevet, at Guds kærlighed har bundet os sammen. Og det er jo helt fantastisk. Og det er der, vi skal hen til. I mødet med min nye bror og søster, dem der kommer til vores kirke, som måske slet ikke er vores rigtige bror og søster endnu, der vælger vi, som Paulus siger, at underordne os og gå under og prøve at forstå hinanden. Prøv at se, hvem er han? Hvor kommer han fra? Hvad er det, han bærer med sig? Hvad er det, jeg kan få fra ham? Hvad er det, jeg kan lære fra ham? Hvad er det, vi kan dele? Uden kærlighed til hinanden, så bliver det her med at give evangeliet videre, så bliver det bare et projekt. Opfyldelsen af den befaling, Jesus gav os. I værste fald noget med at se, hvad jeg kan. Så kærligheden er og bliver det vigtigste. Kærligheden er det centrale. Jesus ynkedes over folket. Jesus havde kærligheden til os. Det er jo derfor, vi sidder her. Det er derfor, du lytter med ude på skærmen, fordi du godt ved, at Jesus elsker dig. Og den kærlighed gør, at vi kan gå videre. Gud er kærlighed. Guds nåde overgår alle tidligere udtryk for kærlighed. Jesus, han viser det selv ved, at han gik til dem, andre ikke vil gå til. Tænk sig, at Nikodemus kommer og sniger sig ind i Jesus hjem om natten, og han bliver lukket ind og får en samtale med Jesus. Og han får den stærkeste forkyndelse om, hvad det vil sige at blive født på ny. Jesus, han gik til datidens ghetto, Østbreden. Derover, hvor svinene havde en anden rolle. Et af de allersmukkeste eksempler, det er, at Jesus, han møder kvinden ved Sykarsbrønd. I datidens ghetto, Samaria, hvor
ingen andre jøder ønskede at gå ind. Man ved udenom. Der møder Jesus hende og siger, hvis du spørger mig om noget nu, så kan du få det levende vand, Helligåndens liv. Og Jesus han siger, at sande tilbedere, de skal slet ikke tænke så meget over, om de skal tilbede i Samaria, eller her, eller der, eller hvor. Eller om det skal være på kongolesisk, fransk eller på langelandsk. Sande tilbedere skal tilbede i ånd og sandhed. Det er det. Og det prøver Jesus at fortælle hende. Hvordan møder han hende? Han kommunikerer med hende ud fra det sted, hvor hun er i livet. Han møder hende der, hvor hun er i livet. Sådan missionerede han. Han tog udgangspunkt i hendes verden, hendes daglige henten vand der uden for byen. Og så ved Guds ånd afslørede han det, der boede inde i hende. Andre jødiske mænd, de ville enten have udnyttet hende, hendes svaghed, eller også være gået udenom hende, eller dømt hende. Jesus mødte hende. Er det ikke fantastisk? Han mødte hende. Han mødte den romerske officers søn, en italiener i Israel, møder Jesus, og sønnen bliver rask. For mange år siden, dengang der var noget, der hed en pinsekirke i Aarhus på Viborgvej der, hedder den Citykirken nu? Måske. Der var jeg inviteret til at tale på et ungdomsmøde, og jeg prædikede, og så var der forbøn bagefter. Og i forbønssituationen, så beder jeg for en ung mand. Han har ikke danske rødder, kan jeg se og høre. Jeg ved ikke, hvad han ellers kommer fra, og han kender ikke Jesus. Men jeg beder for ham ud fra det, han siger til mig. På et tidspunkt ind i forbønnen, så får jeg lyst til at tale i tunger. Det plejer jeg ikke at gøre i den situation. Jeg begynder at tale, som Helligånden giver mig et sprog. Og manden bryder sammen og græder. Jeg beder videre, og så oplever jeg, at jeg skal sige Jesu navn, så løser jeg dig fra det og det og det. Efter bønnesituationen her, så kigger han på mig med store våde øjne, og så siger han, hvorfor talte du om blodet på mit sprog? Er det ikke Guds nåde og Guds kærlighed til at møde dem, som kommer med anden oprindelse end os? Gud vil dem, Gud vil os, og der er i øvrigt ikke noget dem og os. Jeg synes, det er fantastisk. Jesus mødte ham der på knæ, hvor han græd, fordi han hørte en bøn på sit eget sprog. Kvinden ved brønden, jeg ved ikke, hvad der skete med ham her videre, jeg ved det ikke. Kvinden ved brønden, hun løb ind i byen, og så sagde hun, jeg har mødt ham. Og det er det, jeg har set så mange gange, når specielt muslimer eller buddhister finder Jesus. Jeg har mødt ham. Kom og se og hør. Og det var det, kvinden hun gjorde. Nye kristne er de bedste missionærer. Og jer, der sidder her og er nye kristne, må Gud velsigne jer. Go for it. Og vi, der er gamle i troen, skal vi ikke ret ryggen og sige, at vi vil være med? Det kan ikke passe, det kun er kvinden fra Sykehavsbrønd og andre nye kristne, der skal. Vi skal alle sammen være med her. Kære Gud, forny os. Gør os missionale. Gør os evangelistiske. Det er kun Gud, der kan gøre os det. Høsten er stor. For cirka 7 år siden stod jeg op foran i kirken i Rudkøbing og talte. Pludselig ser jeg over i de materede ruder mod syd. I de to af ruderne, store ruder, var der en bølgende kornmark. Det var et syn, som det hedder. Det er ikke noget, jeg tit oplever, men tydeligt korn, der stod og bølgede i ruderne der. Jeg anede ikke, hvad det skulle betyde. Jeg forstod godt, at det var ligesom Jesus, der siger, markerne er hvide til høst. Jeg forstod ikke, hvad der skulle ske. Nogle uger senere, så hører jeg mig selv sige til Peter, vores dejlige, ældste og praktiske medarbejder. Peter, du kan godt gøre dåbsbassinet rent. Vi skal snart bruge det. Det havde ikke været brugt ret meget og i mange måneder. Peter gjorde det rent, og jeg anede ikke, at vi i løbet af de næste år skulle døbe op til 60 nye, der tog imod Jesus. Amen.
Det er alene Guds nåde. Det er alene Gud, der gjorde det. Vi gjorde ingenting for det. Gud sendte dem, Gud kaldte dem, og de fandt Jesus. Folk fra Asien, Mellemøsten, Afrika, Grønland kom til Langeland. Kom fra verdens ende til det, de mente var verdens ende, og fandt Jesus. Vi er kaldet til at fortælle om Jesus. Vi er kaldet til det. Lad os gøre os klart, at det er vores kald. Missionsbefaling, det vi læste i starten. Det er det mest fantastiske budskab, vi går med. Så lad os da gå med det. Lad os gå og fortælle, at Jesus, det livgivende brød, det er det, du kan få. Også hvis du kommer fra en anden baggrund og kommer hertil og siger, Danmark er et kristent land, og hvordan er det dog, kristne lever, når de siger, det er et kristent land. Vi er nødt til at rejse os som kirker og sige, vi vil dele Jesus Kristus med dig. Verdens lys. En søndag kom Sara i kirken. Hun havde været der et par gange før. Hun sad sådan i yderkanten af en stolerække over i højre side. Og da vi var færdige, kan jeg se, hun bliver siddende. Jeg går hen til hende. Jeg har endnu ikke hilst på hende, for hun har sådan ligesom holdt lidt afstand. Jeg sætter mig og siger hej og dag, og det er dejligt at se dig igen. Sara havde store mørkebrune øjne og mørkt hår. Og det eneste, Sara sagde til mig, det var, you said I can be free. Du sagde, at jeg kan blive fri. På et tidspunkt i gudstjenesten havde jeg haft skriftstedet op på skærmen, hvor der står, den som sønnen sætter fri, skal blive virkelig fri. You said I can be free. Det blev til en lang og mange snakker om Jesus. Vi bad sammen. Jeg underviste hende om evangeliet, ligesom vi læste i missionsbefalingen. Der var brug for udfrielse fra de mørke bånd, hun bar med sig. Hendes far var mullah i Irak, det vil sige islamisk leder. Og det var et kæmpe skridt for hende at tage, den dag hun blev døbt. Hendes øjne strålede. Hun fortalte mig senere, at hun havde mødt psykologen fra asylcentret på gaden. Og hun havde stoppet hende. Psykologen havde stoppet Sara og sagt, hvad er der sket med dig? Hun var forvandlet. Kort efter kom hun hjem og besøgte mig. Hun tog bussen, som hun havde gjort så mange gange før. Og hun kom hjem til mig, og så sagde hun, Susanne, hvad er det for noget? Markerne var blomstrede, og der var så meget lys over det hele. Og det var en fantastisk natur herover. Det har jeg jo gjort mange gange før. Hvad er det for noget? Hun var forvandlet. Hun havde mødt Jesus. Hun havde fundet Jesus. Det mørke, hun havde båret med sig, havde vi i Jesu navn friet hende fra. Der var en, der sagde til mig forleden dag, Susanne, det er ikke længere et spørgsmål om, eller det er bare et spørgsmål om, hvornår en muslim siger, hvorfor døde Jesus? En rettroende muslim ved godt, at Jesus døde. En rettroende muslim tror på Jesus i en eller anden udgave. Men Jesus døde, og hvorfor han døde, det er det, vi skal forkynde, det er det, vi skal sige, det er det, vi skal dele med mennesker. Så vil vi opleve rigtig mange, der siger, gjorde han virkelig det? Og giver sig til ham. Det bliver en ny høst. En ny høst er på vej. Jeg synes, det er fantastisk. Og vi får lov at se det i rigtig mange kirker i øjeblikket. At en ny høst er på vej. Er det ikke fantastisk? Ikke for høstens skyld, men for menneskers skyld og for Guds rige skyld. Fordi at Jesus Kristus skal herliggøres og åbenbares. Og fordi mennesker skal opleve frihed. Og mennesker kommer til os i Danmark, og vi står som et kristent land. Mennesker kommer fra hele verden til os, og vi skal give Kristus videre. Fordi en dag vil der komme mennesker fra øst og vest og syd og nord for at holde måltid i Guds rige. Der vil den mindste blive den største, og de, der synes, de er de største, vil blive de mindste. Guds værdiskala er nemlig helt anderledes end vores, eller måske rettere det vores, der er helt anderledes end Guds. Guds rige kalder os til at bringe de her værdier videre. Værdier, der siger, elsk jeres fjender, gør godt imod dem, der forbander jer. Guds rige, der siger, lån ud, uden at regne med at få noget igen. For som der står, Gud er nemlig god, også mod de utaknemmelige og onde. Vær barmhjertig, ligesom jeres himmelske far er barmhjertig.
Jeg har brug for en sindets forvandling. Jeg har brug for at få implementeret Guds rige endnu dybere i mig, for at jeg kan møde min nye bror og søster, som Jesus møder dem. Jeg har set, hvordan skæl er blevet visket ud. Naturligt er der skæl imellem irakere, iranere, afghanere og indere, men når Guds ånd kommer ind og Guds rige kommer ind, så viskes skælene væk, og Guds kærlighed får lov at være der. Guds rige er midt i blandt os. Lad os elske, som Kristus elsker. Den rige unge mand, som kom til Jesus og syntes, at han gjorde det rigtig godt, han var en rigtig god kirkekristen. Hold da op, og han var på sommercamp hvert år, og det gik bare for ham derude. Nu siger han til Jesus, hvad er det, jeg mangler? Undskyld min ændring af historien. Jesus siger, der er noget, du mangler. Og han havde brug for en forvandling af sit sind. Og han gik modløs bort. Men Jesus han siger, hvad intet menneske kan gøre, det kan Gud gøre. Gud, han kan ændre vores sind, og tak Gud for det. Så kan jeg jo møde andre på en anden måde, end jeg kunne, hvis ikke Gud havde ændret mit sind. Og Gud har brug for dig. Gud har brug for mig. Han har virkelig brug for os. Vores liv, det består af spor, som er lagt og kører, og nogle stoppesteder og nogle skifter. En gang for meget længe siden, da vi boede her i Maja, så stod jeg ude ved bryggersporet i vores hus heroppe på Digtervænget. Den var jeg det vist. Og der var sådan et sporskift i min tid. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle, og min tid på en af skolerne var slut, og hvad er det, jeg skal nu, Gud, hvad er det, der sker? Og jeg vidste virkelig ikke, hvad Gud ville. Så jeg stod og lagde hånden på bordet i baggangen, og så sagde jeg en meget simpel bøn, og jeg kan anbefale den, hvis du tør. Den er en lille smule farlig. Jeg sagde, kære Gud, jeg aner ikke, hvad jeg skal, og det virker som om, du godt kan undvære mig i dit rige, og hvis det er rigtigt, så okay da. Men hvis du kan bruge mig, så er jeg altså klar. Prøv at tør sige det der til Gud. Der gik en eller to dage, så kom der en artikel i Amtsavisen med en kvinde med store behov og store problemer, og hun havde en anden etnisk baggrund, og det var som om Gud han sagde til hende, find hende. Jeg fandt hende og besøgte hende, og det blev en start på en ny missionsgren. Den åbnede sig for mig, men også her i Danmark. Så Gud har mange veje. Vil du være med? Vil du sige, Gud, brug mig? Jamen, jeg kan ikke deres sprog, de der nye nogen, der er kommet hertil. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg husker en gang, hvor jeg blev inviteret hjem til en familie, som havde haft en buddhistisk baggrund, og de var lige blevet kristne. Der var en anden af samme nationalitet, der havde ført dem til Jesus. Og der sad jeg som præsten og skulle hjælpe dem videre, og de kunne ikke engelsk, og de kunne absolut ikke dansk, og jeg kunne i hvert fald ikke deres sprog. Men vi havde den samme bog. Jeg havde min bibel med, og de havde deres bibel. Og hvad gør man så? Så siger man, Johannes, og prøver at se, om man kan finde Johannes evangeliet, kapitel 3. Og så læser de det vers der, og så siger de, nej. Ja, og så siger jeg lidt længere ned, læs os det. Og så rundt i Nye Testamente findes skriftsteder, vi delte sammen og læste sammen. Og vi bad sammen, og Guds ånd kom der. Det er ikke så svært. Gud er der, og han vil være med os lige til verdens ende i det, vi står i her. Der er hundredvis, tusindvis af nye mennesker, der er kommet hertil, som spejder og siger, hvor er de kristne i Danmark? Hvor er kirkerne i Danmark, og hvem er kirkerne i Danmark? Gå ud og bliv bedsteforældre. De savner bedsteforældre i stor stil. Børnene har ingen bedsteforældre. Meld dig som bedsteforældre til børn med mørkt hår og brune øjne. Elsk dem. Vær noget for dem. Del Guds rige med dem. For markerne er hvide til høst. Missionskaldet, det lyder. Og kære venner, verdens ende er kommet til os. Og Jesus han siger, hvem skal jeg sende, og hvem vil gå? Amen.